Hej, vi står i fysikkemi, og vi har lavet et lille projekt. Jeg har hældt vand i sådan en her, og den er helt fyldt, hvis man kan se det. Nu har jeg tænkt mig at vende den om, og så forhåbentlig kommer der ikke vand i. Det gør lige hen over vasken. Hvad er det, I har kun lavet en væske? Vandet er stadigvæk i, men det kommer. Sygt. Det er sindssygt. Det er fysikkemi, og det, altså, jeg burde egentlig lave noget med noget syrerester og sådan nogle ting, men det her det er faktisk meget sjovere. Og jeg ved ikke rigtig, hvordan jeg får det til det. Men prøv at se, hvis jeg gør sådan her. Det er ikke engang, fordi der er sådan... Jeg kan da gøre det, jeg kan fylde det op, så I kan se, jeg ikke kan. Du tør ikke, det der var. Det er så fucking sejt. Der røg det. Øv. Sådan er det.